Velkommen til den 88. dag på vores cykeltur i Skandinavien og langs Østersøen i 2024. I dag ankommer vi med natfærgen i Tallinn i Estland, og i Tallinn der skal vi på en sightseeing på dels til fod og dels på cykel. Cykelturene bliver på 30 km med 161 meters stigning, og gåturen bliver på 5 km med 43 meters stigning. I Tallinn der overnatter vi hos vores Wormshowers-vært, der hedder Ejner. I dag har vi desværre ingen video, men der kommer nogle billeder. Lad os flyve vandreturen sammen, så vi kan nyde den fra oven. Her på kortet kan I se dagens rute.
I dag er vi ankommet med færgen i Tallinn. Vi har været på noget sightseeing i Tallinn, dels til fods og dels på cykel. I morgen går turen fra Tallinn til Narva i Estland. Lad os flyve dagens cykeltur sammen, så vi kan nyde den på oven. I kommentarsporet kan I se et link til turen på Strava, og her kan I se dagens rute, stigningsprofil og anden information fra den her tur. Fra Strava kan I hente ruten i GPX-format, og den her GPX-fil den kan indlæses i gængs navigationsudstyr eller navigationsapps, og det kunne fx være en Garmin GPS eller navigationsapps såsom Komoot eller Ride with GPS. Ja, tak fordi I rejser med mig, og jeg håber, I var med mig på hele turen, og det kan I gøre ved at enten at følge eller like mig her. Hvis I har nogle spørgsmål eller kommentarer, så er I velkommen til at skrive til mig i kommentarsporet eller alternativt på Instagram.